Godmorgen og velkommen til. Inden vi kører et helt webinar uden lyd, er der så ikke en derude, der lige vil skrive, at I kan høre os, inden vi fortsætter i 25 minutter på den her måde. Mit navn det er Bjørn, og jeg er salgsdirektør her i 2021 AI. Og med i dag, der har jeg taget Ken. Ja, og jeg er founder af GTL. Og Ken, han er en af vores partnere ude i den her AI-verden. Vi er jo en virksomhed, som bygger enormt meget AI-teknologi, og når vi så skal ud og tale med specifikke brancher, så teamer vi altid op med en partner, og det er derfor Ken er med i dag. Så Ken vil komme ind lidt senere her i webinaret på, jamen, hvordan kommer man egentlig i gang på den her rejse, som er en AI-rejse, som egentlig starter med noget data. Men lad os prøve at kigge lidt på, hvad vi skal igennem i dag, og så kommer Ken tilbage til jer senere. Jeg tager den første del her. I må meget gerne stille spørgsmål undervejs, og hvis der er noget, som giver mening, jeg kan se dem hernede på en skærm, så hvis der er noget, der giver mening, så tager vi det med det samme, men ellers så er der altså også tid til spørgsmål til sidst, så der samler vi op. Men skriv endelig undervejs, så tager vi spørgsmålene. Jeg starter lige med en introduktion til AI. Jeg synes altid, det er meget godt lige at finde ud af, hvad er det egentlig for en størrelse, fordi AI er sådan et meget bredt begreb, som egentlig måske i dag er mere sådan et buzzword for mange forskellige teknologier. Og så kommer jeg med eksempler på, hvordan er det her egentlig allerede blevet implementeret. Jeg synes, det er meget godt at se, at der egentlig findes AI-løsninger, der kører derude, specielt i supply chain, at det ikke er teoretisk, men rent faktisk er noget, der findes, der kører, der er virksomheder, der får gevinster i det her. Og så kommer Ken lidt tilbage omkring, jamen, hvordan kommer jeg egentlig i gang, hvad er det for nogle udfordringer, og hvordan får man succes med det her. Og så til sidst, så tager vi lidt spørgsmål. Og hvis I er i tvivl om, hvor meget AI kan i dag, så er det faktisk den meget famøse ChatGPT, som har skrevet hele agendaen til det her webinar, ud fra en kommando, jeg har givet den. Så AI er på vej, vi kommer til at bruge det alle sammen. De medarbejdere, der tager AI til sig, det bliver fremtidens medarbejdere. Lad os prøve at kigge lidt på, hvorfor AI. Og det er lidt tilbage til det her med, jamen, hvorfor giver det egentlig mening at begynde at tage AI ind, og hvad er det, det kan, som vi ikke gør i dag som mennesker. Så når vi kigger, så har jeg taget et eksempel med her, fordi det er meget sådan godt forståeligt eksempel på, hvor kan AI gøre en forskel, og hvor er det, jeg som person måske ikke kan overskue den samme mængde data. Så i en anden, lidt anden del af branchen, der arbejder vi for eksempel med container og container stacking. Så det vil sige, når man tømmer et skib for container, kommer et stort Mærsk-skib eller et eller andet med mange tusind container på, jamen, så skal det offloades. Og det, der egentlig sker klassisk set, det er, at vi tager bare containerne af, og så stiller vi dem, og det vil sige, at vi får dem egentlig i en eller anden tilfældig rækkefølge. Her er der et potentiale for at forbedre. Så hvordan kommer vi egentlig ind og bygger en AI-model til det? Og det er jo så her, hvor AI har mange navne, fordi det her i virkeligheden machine learning, det er det samme. Det er bare forskellige termer inden for det. Men det vil sige, at vi giver egentlig AI-modellen containerdata, historisk set, hvor er skibene, hvad er det, vi egentlig har slots ude på sådan en containerterminal. Og så skriver AI'en egentlig selv reglerne ligesom for, når der kommer sådan et skib ind her, hvilken rækkefølge skal vi stille det i, og så gætter den på, hvornår bliver en container egentlig samlet op. Hvis vi så prøver at kigge lidt på, hvad er så resultaterne af det her? Jamen, så betyder det faktisk, at vi kan reducere antallet af flyt, altså egentlig hvor mange containere skal du flytte for at komme til en rigtig container, med 27%. Og det betyder faktisk også, at de truk, som kører rundt og flytter containerne og kranerne, jamen de har faktisk 20% hurtigere turnaround-tid, og vi sparer også en masse CO2, fordi det her det er tung maskineri, som kører rundt, og det vil sige, det bruger enormt meget brændstof, det er jo CO2-tungt. Hvis der er nogen, der sidder og tænker, jamen hvis jeg kan forudsige det med 33%, som der står oppe i højre hjørne, men kun sparer 27%, hvorfor ligger der en forskel der? Så er det fordi, at et menneske har en præcision på en 5-6%. Så forestil jer 1 million container, som er noget af det, der skal igennem på en lille containerterminal på et år. Hvor meget sådan en forbedring egentlig betyder i tid sparet, penge sparet. Så det her er sådan et eksempel på, hvad er det AI kan? Jamen, det kan tage noget historisk data, bygge noget regelsæt, lære ud fra det, og så kan det give os noget forudsigelse ind i fremtiden. Så hver gang der kommer et skib nu, så kan vi sige, at der er en stor sandsynlighed for, at den her container bliver hentet om 5 dage, derfor stiller vi den i andet lag. Det er AI i en nøddeskal, vi lærer historikken, og så kigger vi fremad med det. Godt.
I dag kan man også bygge modellerne rigtig store, det vil sige, ud over de her sådan lidt klassiske data, nu viste jeg jo på container, jamen så kan vi tage GPS-data med ind i modellerne, vi kan tage data fra jeres warehouses, vi kan tage, hvordan har I kørt historisk, vi kan tage brændstofspriser med ind, vi kan tage valutaer, så hvis I er udsat for flere markeder, så ved I måske, at hvis den norske krone falder, jamen så betyder det her i fremtiden, eller hvis euroen falder versus dollar, så er det måske en tidlig indikator på, hvad der kommer til at ske. Så i dag kan vi bygge modellerne meget store, stadigvæk til en, stadigvæk til en super skarp pris. Så får jeg lige et spørgsmål, det tager vi lige med det samme, fordi det var omkring det her med containerne, og det er om containereksemplet kun kan løses med AI, fordi den reelle afhentningsdato er ukendt. Og det er faktisk en af de ting, vi har haft altså det har været en stor udfordring i projektet. Det er jo, hvis du tømmer et skib, 18.000 container, så er det altså ikke sådan, så DSV ringer og siger, at vi henter dem her på torsdag. En container står mellem 0 og 14 dage på en terminal. Gennemsnittet er 7 dage. Vi gætter plus minus 12 timer, så vi kender ikke afhentningsdatoen, og det er en af udfordringerne i det. En anden udfordring er, at en gennemsnitsterminal i dag behandler noget, der ligner 2 millioner container om året, så ingen kan jo huske, om det er lige nøjagtigt på lørdag, den røde container bliver hentet. Så der er bare kæmpe forbedringer at hente. Så det var svar til containerspørgsmålet. Tilbage til det her, så kan man sige, det er egentlig jer, der sætter begrænsningerne i, hvor meget data, det er egentlig jer, der sætter begrænsninger i, hvor meget data vi smider med ind i modellerne. Alt med måde, men i dag er det muligt at tage eksterne parametre og meget andet godt med ind i det. Vi kører lidt videre, og vi kører videre over i nogle eksempler på, hvordan AI allerede er implementeret, og nogle af de resultater, det har ført til. Jeg kommer ikke til at gå i dybden i hver enkelt sag. Jeg kommer til at give nogle eksempler på, hvad er det virksomhederne har opnået med det. For jeg tænker lidt, det er det, der skal give jer lidt blod på tanden til at tage fat i mig og Ken efterfølgende, og tage en snak om, hvordan er det, vi kan hjælpe jer. Godt. I sådan et klassisk overblik for en supply chain, jamen så er der både salg, der er produktion, der er leverancer, der er warehouses, der er transporten. Der er jo egentlig en cyklus her, som hænger sammen, og alle ting spiller sammen. Derfor kan man sige, at der er også forbedringer at hente på rigtig mange steder, når vi taler sådan helt supply chain. Så hvis vi starter fra det eksempel, der lige var før, jamen så er de 27% færre omrokeringer. Det er jo noget erfaring, vi har for blandt andet container, hvor man kan sige, jamen flytter vi rundt på færre ting, jamen så er det klart, så kan vi enten stakke højere, som man gør på containerterminalerne, vi kan bruge mindre tid, så derfor kan man sige, færre omrokeringer og en præcision i, hvornår skal ting ind og ud, jamen det har en stor effekt igennem hele supply chain. Vi kan også se, at når vi begynder for eksempel på ruteoptimering med AI, også noget vi har eksempel fra, jamen så har vi faktisk kunne opnå, at man har kunne flytte det samme gods, men 15% mindre flåde. Så igen, både CO2-besparende, det sparer personal, det sparer lastbiler, så en rigtig god øvelse her. Eller vi kan øge, hvor meget vi transporterer med den samme flåde. Og det er egentlig noget, som det kommer vi lidt tilbage til. Det er jo egentlig, at vi er mere præcise på, hvad der kommer ind, jamen, så kan vi også bedre planlægge, så kører vi rundt med mindre luft. De 20% hurtigere pluk, den kommer jo også af den, som vi så før på containeren, hvor man siger, hvis vi har fat i dem færre gange, jamen, så arbejder vi også hurtigere, og hvis de står i den rækkefølge, vi forventer, eller på den placering, som giver bedst mening, jamen, så får vi egentlig de her hurtigere pluk. Kigger vi videre, og så skal jeg lige have min klikker til at virke her. Reduktion i brændstof, jamen det er klart, kører vi med en mindre flåde, så sparer vi brændstof, men vi har også eksempler fra Maersk Tankers, hvor vi egentlig kører et forecast på, hvornår skal skibene egentlig være i havn, hvad hastighed sejler de med, hvad er brændstofsprisen, hvad koster det at gå ind og tanke i de forskellige havne. Jamen så kan vi faktisk sige, at med den hastighed, du sejler nu, der kan du måske reducere hastigheden med et par procent, stadig nå i havn i tide. Og de sidste, og det kender vi jo alle sammen også fra, når vi kører bil eller et eller andet, altså de sidste tophastigheden der, det er jo den, der koster på brændstof. Så vi kan også reducere brændstof ved at kigge mere nøgteren på, hvornår er det egentlig, vi skal være fremme, og så kan vi sænke hastigheden for eksempel, stadig overholde vores slag.
Vi har også arbejdet med AI i produktionsvirksomheder, hvor vi kigger på operational efficiency, altså hvor effektivt kører vores produktionslinje. Her har vi opnået 11% højere produktion, og det er simpelthen ved, at en AI-model styrer alle parametre i produktionen, så hvor hurtigt kører et samlebånd, hvad skal temperaturen være, hvor meget personel, alle de her ting, jamen det er egentlig parameteren, en AI-model styrer. På den måde har vi opnået en 11% højere produktionshastighed på den samme produktionslinje. Alt det her, det hænger jo selvfølgelig også sammen med, at jo mindre vi kører, jo mere reducerer vi også CO2. Jo langsommere vi sejler eksempelvis, jo mere reducerer vi CO2. Så kommer der også noget af det, som måske er lidt mere sådan trivielt i hele sådan en supply chain. Der kommer en masse ordre ind på ting, vi skal levere. Der kommer bestillinger på fragt, hvad det nu kan være. AI er også rigtig godt til at tage de her gentagende, repetitive ting og egentlig automatisere. Typisk kan man opnå, ligesom der også står her, 50% reduktion i for eksempel en ordreindtastning. Så noget, hvor du har noget meget gentagende, det kan AI lære ret hurtigt, og derved ligesom tage fra. Så kan vi jo fokusere på de ting, som enten er lidt mere besværlige, eller som kræver, at vi som mennesker ligesom tager en beslutning. AI kan sagtens måle sig med et menneske på sådan en repetitiv opgave, og er meget grundig i at gøre det hver gang. Øget forecast-præcision, et eksempel fra Maersk Tankers i det her tilfælde, det er jo også det, jeg snakker lidt om her. Hvordan reducerer man så 5% i brændstof? Jamen det gør man ved at være mere præcis i, hvad der står, når man når frem med et skib, og derved sætter hastigheden og også planlægger ruten. Grunden til, at det er 20-50%, det er lidt alt efter, hvor langt man kigger frem. Maersk Tankers kører med sådan 13 ugers rullende forecast, men det har mere præcision i nogle markeder eller inden for bestemte typer af leverancer. Men stadigvæk, hvis I kunne forudsige 20-50% bedre, end I gør i dag, hvad der kommer til at ramme jer, så er der ingen tvivl om, så kan I bemande bedre, I kan have, I kan have jeres crossdock klar, I kan have reoler til at stille varerne af klar. Der er mange ting, der egentlig fungerer langt bedre, når vi ved, hvad der kommer til at ramme os. Til sidst, 6% øget salg. Også en effekt, vi har set af at egentlig introducere AI i nogle af de her virksomheder. Jamen nu begynder vi lige pludselig at placere de rigtige produkter ude foran kunderne også. Det vil sige, at vi kan sælge mere. Og heldigvis har vi jo også hjulpet virksomheden på at være mere effektiv for flåden og alle de her ting. Så på den måde kan man sige, at vi kan transportere mere rundt for de samme penge, vi kan sælge mere, vi kan reducere antallet af flyt. Der er egentlig rigtig mange gevinster rundt omkring. Det her er jo eksempler taget fra nogle af alle de virksomheder, I ser nede i bunden. Så det er jo ikke en stor AI-model, der løser hele verden. Det er enkelte projekter, som har en effekt hele vejen igennem supply chain. Godt. Så vil jeg give ordet videre til Ken, og han vil snakke lidt om, hvor man skal starte. Nu har I ligesom set resultaterne af AI, men lad os prøve at snakke lidt om, hvordan kommer man egentlig i gang med AI. Så ordet over til Ken. Godmorgen, jeg hedder som sagt Ken, og jeg er fra firmaet GTL, og vi hjælper virksomheder i gang med at onboarde AI. Men vi har sådan fokus fra, når ordre kommer ind, til den skal leveres. Og det vil sige, at vi laver først en grundig analyse sammen med jer som virksomhed, for at se, hvad I har af data liggende, og så kigger vi helt ned på, hvilke labels I bruger, blandt andet, og så videre. Og det vil sige, at vi har fokus fra, som sagt, når ordre kommer ind, til den bliver produceret, helt ud til levering. Og i det, der ligger en hel masse information, som skal nå køberen af varen. Det er egentlig formålet for os, for GTL, det er at skabe et flow og genbruge data, således at I kan bruge jeres tid på det, I skal, nemlig at producere og sælge. Man kan sige, ud fra tegningen her, ud fra illustrationen her, så er det transporten og warehousen og distributionen, som vi har fokus på. Strategien er, som Bjørn også har været meget inde på, det er selvfølgelig at acceptere, at AI er fremtiden. Og det vi rammer som udfordring derude, det er selvfølgelig, at mange har svært ved at overskue og begynde at bruge AI. Og det vores livserfaring er foreløbig, det er, at dem vi har onboard, de har faktisk mere data, end de tror, og resten det hjælper vi med at bygge. Og det vil sige, at en onboarding for os, det er selvfølgelig, at man ligesom går i gang med at tale med os og finde ud af, hvad der er, og hvor hurdlerne ligger, og for at finde ud af, hvad der er datapunkter,
og derefter så går vi i gang sammen med 2021 på ligesom at lave en analyse og en hypotese, og på den måde så kan man komme frem til at bygge en model, en AI-model på et specifikt område, hvor at man har udfordringer som virksomhed. Udover det, så kan jeg sige, at vi har gode erfaringer med at komme i gang, og det er ikke så langhåret, som de fleste tror. Men det vil tiden jo vise, og I er jo velkommen til at kontakte både Bjørn og jeg i form af det her. Og det er meget, hvad skal man sige, rimeligt at komme i gang med AI. Meget mere rimeligt, end man skulle tro. Hvis I har nogle spørgsmål og andre ting, så kom an. Vi står her, Bjørn og jeg. Godt, jeg hopper lige tilbage i billedet igen. Jeg plejer altid lige at starte med at smide sådan en god slide på her, fordi det leder ligesom i gang i spørgsmål. I mellemtiden har der været et enkelt spørgsmål her mere omkring containerne, og det er noget omkring, hvis dwell time er et tal, hvordan kan vi så måle accuracy? Når man bygger en AI-model, så bygger man den på historisk data. Så et eksempel på, hvis vi skal tage containeren, det er, at man siger, jamen lad os tage alle containere, der har ramt den her terminal i 2022. Måden man så bygger modellen på, det er, at man tager 70% af de data, man tager for eksempel de første 8 måneder, og så lader man modellen lære om, jamen, hvornår kommer en container ind, og hvornår bliver den afhentet igen, de her ting. Så der bruger vi cirka 70% af data. Så derefter så blindtester vi den på de sidste 30% af data. Det vil sige, de shuffles, der ikke indgår i læringen af modellen, jamen der blindtester man, og det er måden, man måler accuracy på de her modeller. Så man måler det på historisk data, hvor man siger, okay, på den sidste tredjedel, der predikter modellen, den her container bliver hentet om 4 dage og 12 timer, og så ser man, hvornår blev den så reelt hentet. Så det er måden, hvorpå vi måler accuracy, det er, når vi har lært modellen op, det bliver altid lært op på noget historisk data, så blindtester vi den også på noget historisk data, hvor vi kender resultatet, sådan så vi kan begynde at måle noget accuracy. For ellers har du fuldstændig ret. Hvis ikke vi lavede den her øvelse, jamen så kunne vi tro, at det var præcist, og så kunne vi køre i overvis derudad for at finde ud af, at et menneske var egentlig mere præcist. Så det er en af måderne, eller det er måden, hvorpå vi måler accuracy på sådan en model. Så jeg inviterer lige Ken ind igen, og så tager vi spørgsmål, hvis der er nogen, der har derude. Et af dem, jeg møder rigtig meget i forhold til, om man kan komme i, en af dem, jeg møder rigtig meget, når vi kommer ud og taler med virksomheden, det er sådan at sige, jamen, vi er ikke i skyen endnu, vi har stadig legacy-systemer, der ligger, de ligger on-prem, altså på fysisk hardware og sådan noget, jamen kan vi godt få AI alligevel. Og AI kræver ikke, at alt data i skyen, det kræver egentlig ikke i en cloud-virksomhed på nogen måde. Så på den måde er der ikke noget, der ligesom forhindrer en i at komme i gang med AI. Mange af de virksomheder, jeg ser her som eksempler, har noget i skyen, men har rigtig meget liggende i gode gamle on-prem systemer, som det jo hedder. Derudover så er der også mange, der ligesom spørger ind til, om vi, hvad hvis nu vi er på flere markeder og sådan. Eksemplet med containerterminalerne, jamen der går vi faktisk ind og træner modellen op for hver terminal, den skal ind på. Så vi bygger ikke forfra, men den skal jo ligesom lære, hvordan fungerer den her terminal. Så hvis man er i flere markeder, eller har flere warehouses, eller et eller andet, der skal tilpasses, så kan det godt være, at modellen skal trænes per warehouse, men vi bygger altså ikke forfra. Yes, og så er der også mange, der ligesom spørger og siger, hvor skal vi så til at have sådan endnu et system? Altså skal vi sidde og kigge på en eller anden AI-model? Og det skal I ikke. Det bedste AI eller machine learning, det ligger i baggrunden. Så det vil sige, de predictions, altså det den ligesom kigger frem og siger, jamen den her container kommer til at blive afhentet her. Det er noget, der skal bygges ind i baggrunden af systemerne, sådan så når vi får en container op på skærmen, så siger den 4 dage og 12 timer, og ikke et eller andet nyt system, vi skal ind i. Og det er jo også det, Ken og GTL arbejder med, det er jo ligesom at sige, okay, hvor vil det her passe ind i jeres hverdag? Hvor vil det her ligesom kunne fungere? Så yes, er der yderligere spørgsmål? Jeg kigger lige over på en anden person her i rummet. Hvis der ikke er nogen spørgsmål, så kan jeg jo tillægge, at det vi har set, det er, at AI bliver meget hurtigt et rigtig godt værktøj
for virksomheder til ligesom at kunne give information i ret tid til deres kunder. Og det har vi mange gode eksempler på, hvis I kontakter mig eller Bjørn. Og det synes jeg er alt værd. Men ja, som Ken er inde på, ræk ud til os, og så tager vi meget gerne snakken. Godt. Der kommer lidt spørgsmål ind nu. Hvad hvis nu der kommer ny data ind? Og det er et rigtig godt spørgsmål. Ja. Man kan sige, vi bygger jo ligesom, altså en AI-model er jo bygget med nogle datakilder eller nogle data connections fra start af. Hvis du vil tilføje en yderligere, så kan du sagtens tilpasse modellen, så man siger, det er ikke sådan, at vi bygger forfra. Så lad os sige, at I havde styr på, lad os sige, at vi kunne tage fat i jeres økonomisystem, vi kunne tage fat i jeres transportsystem og sådan noget, men værdata for eksempel, eller GPS'er var ikke noget, der var i alle lastbiler, som et eksempel. Men så kan vi godt tilføje GPS-data senere hen, så skal vi ikke bygge forfra, så modellen kan blive klogere. Det er ikke noget, der automatisk kommer ind. Til gengæld, hvis mønstre ændrer sig, altså lad os sige, at I begynder at få en mindre størrelse lastbiler ind. Så nu har I, indtil videre har I kun kørt 18 tons lastbiler, og nu får I nogle 12 tons eller et eller andet. Så vil modellen godt kunne genkende, at de her har en anden kapacitet, og den vil lære også i forhold til, at de kører måske hurtigere ind i byen, eller et eller andet i den stil i forhold til en ruteplanlægning. Så modellen vil lære nye ting. Det er ikke et statisk værktøj, vi sætter i produktion. Modellen lærer hele tiden, og vi kan også se, at for eksempel over et år, jamen der bliver en model mere præcis. Et eksempel på det er, at hvis vi ikke har et fuldt års træningsdata at stoppe i modellen, jamen så kan vi godt starte på for eksempel 3 måneder, og så vil den lære ligesom sæsonudsving og de her ting. Markederne ændrer sig også, og det betyder jo sådan set også, at det her med modellerne korrigerer sig selv. Det er jo en fordel, fordi det gør, at vi altid kører ligesom på seneste data, seneste læringer, at vi ikke står tilbage med et system, vi har bygget i 0'erne eller 90'erne, som er kodet op på en eller anden bestemt måde, men at vi hele tiden kigger ind i, hvad er det, hvor er det, verden ser ud, hvad er det, vi transporterer nu, hvordan er det, kunderne køber ind, hvad det nu kan være. Hvis man får eventuelt nye varenummer i sin fabrik, så kan man også genbruge data på det, man allerede har haft, for at finde ud af, hvor man skal sælge sin vare. Der er masser af muligheder i det her, både på produktion og på logistik i hele supply chain. Jeg kigger lige over, om der er flere spørgsmål. Det tror jeg ikke. Tusind tak, fordi I tog jer tid. I er meget velkommen til lige at klikke ind og læse lidt mere. I er også velkommen til at skrive enten direkte til mig eller Ken. Og til de af jer, der har været med i dag, I får også optagelsen tilsendt. Så der kommer en mail her efterfølgende. Og ellers så vil jeg ønske jer en fortsat god dag, og tak fordi I tog jer tid og deltog. Det tror jeg var det. Ja. Fortsat god dag. Tak for i dag. Hej.